han var et særligt rensdyr, som så højst mærkværdig ud. Alle de andre rensdyr lå så Rudolf, han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov. Men en tåget julenat, julemanden skreg: jeg kan ikke finde vej, Rudolf, kom og lys for mig. Og I kan tro, at Rudolf næse lyste som et fyr. Skål for de røde næser, dejlig juleeventyr.